Og der. der. Okay, det skal jeg rigtig meget. Jeg er død. <laughs> Hallo, så, så er vi inde spille noget mere ind på Pontus Ja da! Kan I gætte, hvor vi står lige nu? Det tror jeg vist nok lige, kan. Det er, fordi vi står i Sarkis klovnemund. mund. Og det gør vi, fordi vi skal ind i Sarkis base i dag. Saki, han har uploadet en øh, ny episode, hvor at, jeg har ikke set episoden endnu, men den har noget med øh, isbjørn at gøre, og en ny kælder står der. Så jeg tænker, at nu er et rigtig godt tidspunkt at udforske Sakis base på. Jeg har jeg har fuldt diamantarmer på, jeg har min elytra i min Ender keys. jeg har Inter pearls med, Region Potions, hvis det bliver nødvendigt. Øh, jeg har set de fleste af Sakis afsnit, eller jeg vil sige, jeg har set alle hans pondus afsnit, så jeg har rimelig godt styr på, hvad der er inde i basen. Så jeg tænker, at jeg kommer til at vise jer så mange hemmelige ting, som overhovedet muligt. Uh, så vi kan starte med hans hemmelige måde at komme ned til hans uh, dyr på. Ned til Øffe og sådan noget. Så der drejer man bare på hans sunddejl her. Hele vejen op i toppen, og så rører man ned, hvis man står nede i den. Jeg tænker, at der behøver vi ikke hoppe ned. Jeg tror ikke, det er det noget han har bygget kælderen. Så, så er den i hvert fald meget langt noget. Jeg tror, det her herinde et sted. Okay, så kommer vi ind i dødningrummet, hvor er det her ens, uh, uh flere jo tak, det her ens ting ryger ned, hvis man dør i celle nummer 1, så er der herinde, hvor vi er på vej ind til hans uh, guardian rum, og der har jeg fundet en fed ting, jeg lige kan vise jer, jeg kan slukke for uh, guardiansene, så de kan skyde mig, P På det at lade dem skyde mig engang, og dog, jeg har faunst på min chestplate, Lad dem ikke skyde mig en gang Så bliver jeg så ikke ked af det hvis de dør Og oh, ja, hvis man stiller sig lige der Så kan de ikke skyde en Og oh, ja, og så lyser den op i midten Hemmelighed Og oh, ja, øh, Sakkes Space er virkelig virkelig fed Fordi der er så mange Hemmelige gange og hemmelige ting Så den er rigtig sjov at, at kigge igennem oh, Jeg tror vi har fundet noget her Jeg tror vi har fundet Sakkes hemmelige snekælder her. Jeg sniger ned. I tilfælde af, han har gjort noget ondt hernede. Okay. Der, der er rimelig meget sne, men jeg kan ikke helt forstå, hvorfor han har gjort sådan, så der kun er en blok. Hele vejen ned. Der er meget klaustrofobisk hernede. Oh. Jeg kan høre dem. Okay, så jeg tror, at det der må være en dør, men jeg hopper lige væk fra sandet der, i tilfælde af, at det rører ned. Åh! Oh. Hey! Hey, Isbjørn. I ikke sure, vel? Nej, og altså, han er vist ikke helt færdig med det endnu. Hey, Isbjørn. Jeg tror ikke, der er nogen fælder hernede endnu. Åh, oh, han er meget sne der. Kan vi så lukke den igen? Vil jeg trykke på den igen? Huh. Det er da rigtig nice. Uh, er der nogle hemmelige ting, hvis vi står herinde og lukker? Det er der heller ikke. Okay. Hey, isbjørn. Hvorfor har han ikke navngivet jer endnu? Skal bare lige lidt væk, så du ikke uh, bliver ramt af, af tingene her. Okay. Og så kan man komme op igen her. Hvor kommer man så hen? Fordi det var da ikke her, jeg gik ned, var det det? Det var det. Nå. Ah. <laughs> der er i begge sider. Okay, det havde jeg ikke lige set. Alltså, ellers så har vi Sakis Statur äh, kammer herover. Og. Oh. Eller det vil sige, det er hans äh, lavekammer hvor han kan opbevare kæledyr, han fanger. Virkelig fedt rum. Med masser af ild og lave. Ja, og rigtig pænt. Skal vi prøve at se, om vi kan komme igennem her. Äh, der er en ting, jeg ja. Slukker lige den. Der er en ting jeg virkelig har haft lyst til Det er at finde ud af om der er Gemt noget nedunder Saki Har før gemt vand under Lagvægen Så jeg forestiller mig at det ikke Det er ikke langt ude at der kunne være noget under lagvægen her Så jeg tænker at vi kan prøve at teste det ja, Ikke her i hvert fald Nej Nej Jeg tror ikke der er noget nedunder lagvægen og vi har vist godt nok armor, til vi ikke burde dø af det. Og hvis det går helt galt, så har vi regen potions. Og ja, så jeg tror ikke, han har lavet nogen hemmelige gange ned under lagmanden. Uh, jeg venter lige til, jeg stopper med at brænde igen. Sådan der. Den fik mig, det fik mig faktisk ned på et uh, på halvt liv. Ikke et halvt liv, men omkring halvdelen af min liv og det er der. Fem hjerter. Og ja, så det er en vej ud til hans redstone. Så skal vi ikke ud, tænker jeg. Hvad er der herovre? Oh. Og <laughs> jeg skal lige se, hvad der står. Der er bare en smiley. Okay. <laughs> wow. Og herover skal vi lige sneak den også. Der kommer vi også bare ud til redstone. Okay. Så tror jeg ikke, der er mere her. Hvad mindre som sagt, der er et eller andet gemt noget i lavaen. Men jeg tror det ikke. Nu håber vi rundt noget i et godt stykke tid uh, Skal vi lige hoppe tilbage Uden at aktivere hans ting Så sniger vi lige over her Sådan der Okay Noget andet Det er at jeg er rimelig sikker på At der er noget igennem lagvæn Nogle af de her steder her Så hvis vi interpiller Okay ikke uh, her <laughs> Her Nej Nej heller ikke her Au Huh. Oh. Det kan godt være, at det ikke er en vej, man kan gå. Nu prøver vi Ingen højreklik. Ingenting. Højreklik. Ingenting. Huh. Jeg var sikker på, at der var en hemmelig vej igennem her. Ikke noget. Huh. Og oh, nu begynder jeg at blive nysgerrig. Jeg har næsten lyst til at gå ud igennem, for at se om der er en hemmelig vej. Og de har slukket igen. Nu kan de skyde mig. Lad os lige prøve at se om ikke kan skynde sig igennem, så de ikke får fors på. Øh, de her kister er trapped, så der kunne godt være noget med dem. Men jeg har ikke øh, hørt noget, der sker, når man åbner dem. Og ja, en anden ting. Den der er rimelig ser på, man får pumpkin på hovedet, hvis man ikke har igen på her. Men det er, hvad er det her man skal kaste? Det er ikke der man skal kaste Der man skal kaste, sådan der Så, så kan man komme ind i Sakis enchanting Room. Og der er en knap Jeg tror bare den åbner Okay, der lukkede den i hvert fald Sådan der, okay så Skal vi lige lukke den igen Hov. Sådan der okay. øh, Det tror jeg alle De hemmelige ting der er herovre jeg kunne godt gå og kaste ting i alle hjørnerne, men det har jeg gjort en gang. <laughs> så det tror jeg ikke, vi behøver at gøre igen. Åh. Oh. Det er meget, meget svært dør. Okay. Flere hemmelige ting, flere hemmelige ting. Der er en knap. Lige der. Så man kan komme ud til redstone, hvis man har lyst til det. Det er nok mest det sagi. Der er en heks herinde, mener jeg. Og ja, i gamle dage var det den der, man skulle trykke, trække i, åbne der, der, sker, der sker noget Jeg er ikke helt sikker på hvad Åh, oh, det er den der, man skal åbne Hey, hiks Åh, oh, Okay, det er poison i 41 sekunder, jeg tror vi smutter videre Ej, jeg skal finde ud af, hvad den anden gør nu jo <laughs> Ej nu lukkede jeg døren her. Oh, ja. Så herinde. Der har vi tre døre. Ah, oh, den Poison der. og oh, jeg venter lige på at Poison er død. Så herinde er der tre døre og i hvert fald en hemmelig gang. Hvis vi sætter vores kiste ned her og tager vores vinger frem og på så burde vi kunne flyve herind i Stakis festrum, hvor der er papagøjer og for. På at se, om vi kan spille uh, min yndlingsmusik. Kat. Men en af en grund, så danser hans øh, uh, ikke til den. Meget skuffet. Så i hvad der galt med dine papagøjer? De er overhovedet ikke festklar, Nej. Lad os bare lade Kat spille i baggrunden. Og så prøver vi at hoppe ud igen. Uh, sådan der. Jeg ved ikke, er der en på den anden side også? Vi kan lige prøve. Måske, det ligner det lidt, ikke? Så er der tre rum her. Og det første, det er et sjovt rum. Det tager vi ikke lige nu. Nummer tredje, der kan man ikke komme ind. Og nummer to, det er også sjovt. Jeg tænker, vi kan godt prøve at tage den første her. Vi jeg, jeg, jeg har virkelig haft lyst til at prøve den nemlig Så jeg tænker at vi øh, vi gør sådan her Har fuld armor på Øh tager lige den der med Drikker en regen potion Og så prøver vi at gå derind Og hvis det begynder at skade rigtig, rigtig meget Så prøver vi at ændre pøl ud igennem Åh oh, der Sådan der Okay det skader rigtig meget Jeg er død <laughs> Okay Det kan man ikke overleve Holy shit! Ah, så er katten også. Og okay, jeg hopper op igen. Lige skaffer mine ting. Og på hovedet, så spiller der kat jo. Når vi kommer ind. Nej, ah, ja. vi går over i siden, så vi undgår at få græskar på hovedet. Sneaker lidt. For jeg kan ikke huske, om der er flere græskar. Jeg tror. Der kun det græskar derovre Og ja, alle vores ting skulle meget gerne komme her stille og roligt Vi har i hvert fald fået hjelmen Chestplate Ender Pearls Region Vi kan lige tage hjelmen på, så vi ikke får græskar på hovedet Der fik vi vores sko, sko og bukser Fedt Og vi fik også øh, vores Ender Pearl øh, vi mangler lidt Min pickaxe Hmm, nå men den er der jeg er bare blind. nice. Okay. Så er vi egentlig klar til at køre igen. Uh, lad os lige tage dem der af. På med den der. Prop det der ind igen. Så at hvis vi dør, så kan vi komme tilbage igen. Sådan der. Okay. Tilbage igen. Og nu blev Kat også færdig med at spille. Og oh, skal vi lige lukke den igen. Under. der. Okay, så nummer et, der dør man. Jeg tror, hvis jeg havde været bedre til at kaste Enderpearls, kunne man måske have overlevet det, men... <laughs> man dør latterligt hurtigt, uanset hvad. Okay. okay. så vi er inde i Sakis Labyrinth. Og der er mere end en udgang. Jeg vil faktisk gå så langt og sige, at der er tre udgang. Øhm, skal vi prøve at se, om vi kan finde en af dem? Jeg tror, hvis vi går den her vej, måske kommer der noget kig op. Nej, der er ikke noget her. Igennem her. Au. Au. Okay. Godt være, jeg skulle snikke noget mere. Så er vi tilbage til starten igen. Øh. Er det rigtigt, det her? Åh, oh, det er rigtigt her. Okay, okay. Så her er... Så en lille quiz. Hvem fandt den første diamant på Pontus? Var det Fondok, var det Saki? Eller var det Domitian? Det var selvfølgelig mig. Det var ikke mig. Det var Saki. Han spurgte ned og bare samlede diamanter med det samme. Hvem har bygget den grimmeste bygning på Pontus? Er det Kovates? Er det Saki? Eller er det Versinger? Hmm. Altså. Sakis gamle hus er rimelig grim, ikke? Okay, det var ikke den. Undskyld, Saki. Undskyld. Det er selvfølgelig Versinger. Hvad er Emil? Det er grip. Er han saftig? Det er han også. Er han stabil? Det er kun... Nogle gange. Er han senil? Helt sikkert. Hvor skal vi lige se. Er der pil op? Der er pil op. Og hvad får vi ud af det? Snup et par dia diamantes. To diamanter. Jo, tak, Sange. Det kan jeg godt bruge. Okay. så det er den anden vej derovre. Som jeg tænker, at vi kan prøve at se, om vi kan finde her. Uh, vi skulle meget gerne komme ned lige før man vælger om. Ja tak. Okay. Så kan vi prøve igen. Og denne her gang skal vi finde den anden udgang. Parkuren. Og okay, det var ikke der. Okay, jeg har rimelig skret til. Labyrinter. Okay, hvis man bare løber hurtigt nok, så, okay, så rammer din ting ikke. What, det er vil. Ingenting her. Men jeg kan høre lavvind, så vi er på rette spor. Ja, det er det samme sted, det der er, Christian, er det ikke? Præcis samme sted. Okay. Jeg tror, at hvis vi går lige ud her, så kommer vi over til den. Ja, det er også blinket, den er. Går lige ud her. Her er den. Måske. Det er den nemlig. Haha. <laughs> ja. så Så Sakis parkour jeg er ikke sikker på, at jeg kan klare den, men nu prøver vi. vi fjerner hånden væk fra indre så vi ikke bliver fristet til at bruge Lige med det samme i hvert fald. Sådan der. Og sådan der. Og oh. parkour. skal vi lige prøve at gå op. Tag et par cookies. Vi tager ni stykker. Og så hopper vi ned i lavin. Fordi der er vand nedenunder. Uh, jeg har ikke været hernede før, så jeg skal se, hvor vi ender henne. Er der noget herinde? Der er ikke noget derinde Noget herinde? Nej nej, okay øh, så skal man bare op her Hvor ender man henne, så I? Åh, man lander ind i labyrinten. Ej, ah, det er skidt <laughs> Jeg skal have taget den normale vej ud Åh <laughs> oh. Okay Der er mere end en udgang Fedt Og det er der nemlig Fordi der er faktisk en ekstra udgang hvis man smider. Hvis man smider en ting. Skal vi prøve at smide en kylling? Det er et af de steder herover. Ikke der. Ikke der. Ikke der. Det er her. Så bliver den spist, og så skal vi skynde os. Så er der fart på. Der er med en, en udgang. Yep. Uh, kan vi. Det var ikke her. Den her vej. Og sådan der. Vi nåede det. Det er Sakis hemmelige udgang. Hvor at vi kommer ned til... Hans mob drops er jeg rimelig sikker på. Hernede. Så hvis vi nogensinde skal raide Sakis øh, bone meal supply. Så kan vi gøre det. Og center pearls hvis vi skal bruge det. Der er noget andet i nogle af kisterne. Nej, og man kan ikke komme længere ned. Nej, okay. Så prøver vi at hoppe op igen. Okay, så er der kun dør nummer 3 tilbage. Og for at være helt ærlig, jeg har ingen anelse om, hvordan man åbner den. Vi kan prøve at kaste nogle steder, men jeg er bange for... Og oh, ikke al min kylling. Så jeg sagt heller ikke. Jeg er bange for, at vi ikke kan åbne den, ved mindre Den der gør det. Kom så, kom så, kom så, kom så. Please. Post. Tag imod min kylling, sang Og åben. Der skete noget. <gasps> Nej! Ja! Oh my god, yes! Okay. Uh, jeg har ikke været hernede, så jeg ved ikke lige, hvad der er. Og oh, det er hans øh, pomken og melon farm Så jeg giver, det er lidt som om der kommer monster hernede Det kunne være en creeper den er. Okay uh, Skal vi se om der er nogle pumpkins? Der er mange pumpkins. Og han har lavet et ekstra lag nedenunder med meloner også Hold da op. Uh, <coughs> Nej den faldt ned i min inventory, den der stegt meloner der. Jeg kan godt bruge melonerne. Skal vi se, hvor fører den her hen? Ah, oh, den fører om. Ud bagved Hvor vi kan se... Hans mobfarm. Og mere melonfarm, den, eller pumpkinfarm er det egentlig. Virkelig, virkelig stor. Uh, mobdropsene, der kommer op igennem der. Uh, er der mere hemmeligt herinde? Jeg tror det ikke. Okay, så lad os kravle op igen og se om vi kan komme ud igen Det burde vi kunne, ikke? Jo, tak skal I huh. Så man kaster bare ting igennem der Ej, huh. ah, det er rimelig nemt så Ja, uh, yeah. der er flere hemmelige ting Vi har ikke fundet hans Hemmelige Øh, bryggerum Der hvor han brygger potions Det ved jeg ikke lige Hvor man kommer der derned Men jeg kan godt prøve lige At kaste ting rundt omkring Åbne forskellige kister Og se om jeg kan finde noget Mere spændende Hans kiste her Må altså gøre et eller andet Jeg er helt sikker på det Den ved siden af heksen Hey heks Nu lukker jeg lige for dig igen Vent er der en kylling nede ved dig? Der er en kylling nede ved dig <laughs> Okay Den der Må gøre et eller andet Jeg er helt sikker på det og jeg tror, det her over er et eller andet sted. Åh, oh, vent lige det. Hans rum jo. Her har vi den. Okay. Uh, er det her noget, man kaster ned? Herover. Der er en måde at længere ned på. Man skal kaste et eller andet sted. Øhm. Uh, so, spis den ikke min kylling her. Oh Nej, uh, den bliver bare samlet op. Kom nu. Sorry Spis min kylling. Og oh, når man skal træde der. Og så åbner der en vej hernede. Okay, jeg var bare rundt på gulvet. Og så er det hernede, han har Blaze. Ikke Blaze Rats. Netherward. Har han en kiste til det? Ja, der er mange kister til det. Skal vi lige hjælpe ham lidt? Sådan der. Skal vi lige plante det igen for Dan. Så vi hoppe op igen Og Har han ingen Og oh, han har kiste sig Nej. Sådan der så har 31 Okay Jeg tror umiddelbart Det er de hemmelige ting jeg kan finde Jeg kan ikke huske om der er mere Det er der nok uh, Fordi der er ikke andet end hemmelige ting her Så det ville heller ikke undre mig Hvis jeg ikke havde nogen hemmelige ting Han slet ikke havde vist På uh på video. Men jeg tror, det var alt for mig lige nu. Hvis I kender nogle flere hemmelige steder, som jeg har misset, eller som sagt, I ja, har holdt hemmelige for mig, så må jeg meget gerne skrive dem ned i kommentarerne. Ellers så tror jeg bare, at hvis I kunne lide episoden, så smid I den en like. Og ellers så ses vi bare næste gang til noget mere Pondus Farvel alle sammen. Hej hej.